Jeg står nu ved Køge Åsti, hvor ikke hvor stien egentlig går, fordi stien er lavet, så den går op på hovedvejen. Men jeg er gået videre langs åen og står nu her, som man kan se bag mig, motorvejen. Og det der så er det store spørgsmål nu, det er, kan man undgå at skulle hele vejen op på den lille landvej og i stedet for følge åen under motorvejen. Se her foran mig, kan man se, vi er starten af april, så der er masser af vand, og det regnede stygt hele formiddagen. Så hvis man kan gå under i dag, så tror jeg sgu, man kan gå under alle dage. Jeg vil nu prøve at se, om det kan lade sig gøre at komme under motorvejen og ud på den anden side. Udbart ser det fint ud. Det ser ikke så fint ud derinde. Jeg kan godt komme lidt frem af. Men der er, altså, jeg kan sige, der er meget mudder. Men ja, det, jeg tror sgu, det bliver både sur det her. Altså, det burde kunne lade sig gøre at gå under. Men jamen, jeg skulle ikke, jo, lige nu vil jeg ikke sige, det kan man godt. Fordi der er jeg. Så jeg kan se her, nærmer jeg mig der, hvor der ikke er specielt meget specielt meget jord mere. Man kan sige, til mine fødder begynder at synke rimelig langt ned her. Og man kan se ulempen er jo, at hvis jeg sidder fast her nu, jamen så er der sgu ikke, så er der sgu langt hjem, fordi man kan ikke rigtig få fat i folk her fra under en bro. Nu er jeg, skal man sige her, nu er jeg sgu ude i vandet. Jeg forestiller lidt endnu. Nu kan man sige, at det også er et spørgsmål, hvorvidt jeg tror, jeg skal gå lidt hurtigere her, for ikke at sidde fast. Jeg tror, altså, ikke fordi der er tykt. Jo, i hvert fald. Nu er der plyer det her. Ej, der vil jeg sgu ikke ned. Der vil jeg se her. Der er i hvert fald over en halv meter. Jeg ved sgu ikke, hvor dybt der er. Men jeg siger, det er rimelig surt. Der er lang vej tilbage. Og der er måske 3 meter frem eller sådan noget lignende. Men der er sgu for dybt. Der er ikke rigtig noget sted, man kan ikke rigtig holde fast. Jeg vil sindssygt gerne derover. Jeg prøver nu at... det virker ikke som om man kan... Ja, der bliver dybt over det hele. Det gør der sgu. Jeg vil rigtig gerne kunne sige, at der gik en fed stige her igennem. Men det må jeg nok sige, at medmindre man har vaderspå, så kan man altså ikke komme de sidste 3 meter. Men er nødt til at gå hele vejen tilbage. Så nu vil jeg vende om og gå med nogle to meget, meget våde sokker faktisk tilbage. Og så konstatere, at det er svært at komme den her vej under Køge. Hvad hedder det? Under motorvejen. Jeg kan sige, at mine støvler lige nu er fyldt med en blanding af mudder og vand. Og jeg tror sgu godt, man kan komme forbi her om en måned eller et eller andet. Men det må være op til nogle andre at undersøge, fordi lige i dag, den, jeg tror det må være den, i starten af april her,
der kan man ikke. Der kan man ikke komme under. Det kan man bare ikke. Desværre. Sådan er det. Jeg er nu ved at være tilbage. Ah, på den anden side her. Og og man kan se, at, at mine støvler har taget en lille tur. Jeg tror, jeg vil skylde mig over den der her. Den der, det der afløb der, så vandløb. Og så sige, nice try, men det kigger ikke.